Nede bagved, der har vi Lauritsen og Sten og Clause. Er det ikke sådan? Ja. Og fremme, der har vi Frankie. Og du spiller midt fremme. Og så har vi Kimse. På den ene af højre eller venstre fremme. Det må du bestemme af Frankie. Yes. Og nu er vi ikke for langt fra hinanden. Og vi skal ikke allerede punkte det glemme for luft, for det er ham, der er midtpunktet i hele vores hold her. Hvor skal jeg spille hen? Du spiller derude. Jeg starter ud! Ja! Nej! Ja. Jeg starter ud. Vi er til topkamp her mellem Pro United Football og Lundtoft IF. Der er god opbakning, og vi kan se Lundtoft varme op her, eller det står lidt stille, men de forsøger i hvert fald på at blive klar til kampen. Og her får de hils pænt på hinanden, Lundtoft og Pro, og de er klar til at give hinanden kamp til stregen her. Det er forresten min svoger, der løber der. Begge hold er klar til at give alt, hvad de har, for ligesom at vinde den her kamp, kan man se. Og her der kan I se, at Lauritsen holder godt øje med sine medspillere, ligesom coachen har befalet ham. Jan fra Lundtoft her er i fuld udstrækning. Kan vide, hvad det alt kan medføre. Kim fra Pro har et godt boldøje og jagter Finn fra Lundtoft, fordi han gerne vil have den her bold. Det får han, og Iver ryster lidt af hovedet. Og her ser vi Lars Lausen fra Lundtoft med et skarpt indlæg, som desværre ikke fører til mere, fordi at Pro kommer foran 1-0. Første målscorer er Klemme, og nummer 2 er Jens. Tredje målscorer er Lauritsen. Og her der står vi så med Lundtofts træner. Hvordan synes du, det ser ud på banen indtil videre? Det ser ikke så godt ud. Vi er ikke så vanlige folk med i dag, men nu prøver vi. Okay. Det er noget med, at I er lidt bagud lige nu, ikke? Jo, vi er ude med 1. Ja. Har du tænkt lidt på, hvad du skal justere i pausen eventuelt? Ja, vi har ikke justeret med lige for øjeblikket. Vi er kun de der 6-7 mand, så det er ikke for godt. Nå, nej, okay. Måske der er nogen, der skal byttes lidt rundt. Kunne det være en løsning? Nej, for vi skulle mangler lidt med, og vi mangler lidt ud i stilling i forsvaret, så vi er byttet lidt rundt, så vi har ikke nogen bytte med lige nu. Nå, okay. Men du siger ikke, at det er de dårlige spillere, der er med? Nej. Nå. Det skimter lidt, jo. Nå, okay. Super. Men det kommer. Ja. Vi skal lige være varme. Ja, det er rigtigt. Lad os se, hvordan det går. Ja, det gør vi. Tak for. Ja. Nå, men vi er sådan cirka lidt over halvvejs i første halvleg. Hvordan synes du, det går? Ja, det er rart at spille med nogen, der har vores alder. Så vi er meget jævnbyrdige. Vi er meget jævnbyrdige. Ja. Men stillingen siger lidt noget andet, gør den ikke det? Ja, men det er uheld. De har haft stolpe ud, og vi har haft stolpe ind. Okay. Så det er simpelthen det, der gør forskellen. Det de små marginaler. Forskel, ja. Nu har vi de unge inde, så nu skal de løbe rigtig træt, så kan vi andre stå op foran. Det er en god plan. Ja. Det er en god plan. Hvad er stillingen lige nu? Den er 3-0, synes jeg. 3-0, ja, det lyder jo godt. Så det er jo godt, så jeg gik ud, fordi så skete der noget. Tænker du, der er noget, der sådan skal justeres i pausen, eller skal I fortsætte, som I gør nu? Det er jo det der. Det er jo svært på vores plan, kan man sige, og det er derfor, vi har en træner, så det må være hans afgørelse. Nå, okay. Jamen, ved du hvad, så siger jeg tak for ordet. Ja, det var så lidt. Jeg hører noget om et transfervindue her i pausen. Hvad handler det om? Jamen, der sker noget vanvittigt her på Hammel Stadion. Man kan sige, det sker kun på Hammel Stadion. Det her det er til interview. Stjernegård, du er ikke anfører. Nå, jamen der sker faktisk det, at Lundtoft, de smider et bud på vores store mand, Tommy Schultz. Og tak. Og som negotiator, så kunne jeg jo ikke sige nej til 5,5 millioner. Ja. Det var noget af en pris. Ja, det var det. Ja, men kan I undvære ham på holdet? Ja, Tommy. Ja. Ja, prøv at se, man ligner en buskmand. Altså, han løb jo rundt derude i skoven og med øks og det ene, og så tror han også, at han skal komme og spille fodbold. Nej, det var, prøv at 5,5 millioner, der slår man bare til med sådan en buskmand der. Det gør man. Han kommer gående der. Ja. Hvad siger du til det salg, der har været? Det er fantastisk. Tak. Nå. Ja, han så også meget begejstret. Ja, det var han altså, men jeg tror også, han har fået en fyrstelig hyre. Nå. Ja, men han skal også flytte til Lundtoft. Okay, ja. Jamen, så siger vi tak herfra. Ja, tak. Vi har set 3 fantastiske mål i første halvleg, og vi er nu spændt på, om der kommer mere i anden halvleg. Ganske rigtigt, det gør der Kasper Stjernegård med det 4. mål for Pro.
Skal jeg så stille mig om bagved? Hov, vi ser nu dommeren lave rullefald, og Claus takle sin egen spiller. Hvad sker der? Så fik vi kampens første straffe med en grim tackling af en Lundtoft-spiller. Det er simpelthen Iver, som placerer den forsigtigt i det ene hjørne, og således kom Lundtoft også på scoringstavlen. Jamen Gud hjælp mig, om der ikke er en scoring mere til Pro United. Denne gang er det Kim, der kommer på tavlen. Og ganske kort tid efter, så slutter klemme af 6-1 til Pro United. Så er det blevet tid til hygge og pølser. Det hele skal ikke bare gå op i bold og bajer. Det skal også være lidt benzin med, så vi ser her Helge og Bo stå og savle ind over de lækre biler her. Så forlader bødemester og ko etablissementet, og ligeledes gør Helge og datter. Tak for en god kamp alle sammen. Vi ses.